Hej, jeg hedder Martin Munkholm, og jeg står her i Belle Carpets & Rocks og vil gerne fortælle lidt om bæredygtige ægte tæpper. Ægte tæpper er betydeligt mere bæredygtige, end folk er klar over. Og jeg tænker, at jeg vil gerne starte med at aflive nogle fordomme. De 5 mest kendte fordomme om ægte tæpper, det er, at ægte tæpper er gammeldags for eksempel. Og der vil jeg kunne vise jer nogle super flotte eksempler på helt moderne designs inden for ægte tæpper. I ensfarvet flaskegrøn, blå eller rød. Det kan godt være naturfarvet, fuldstændig ubehandlede garner, som jo er ekstra bæredygtige. Så er der nogen, der mener, at ægte tæpper er dyre. Og der har vi dokumentation for, at vi har virksomheder, som har brugt ægte tæpper som dørmåtter i over 30 år. Og hvis man ser på et længere perspektiv, så er ægte tæpper faktisk billigere end almindelige tæpper og industrimåtter og smusmåtter på den lange bane. Så er der nogen, der mener, at ægte tæpper er sarte og ikke kan tåle at blive brugt og blive snavset. Og kvad at de er fulde af lanolin i ulden, så afviser de smus. Og vi har eksempler på nogle af vores kunder, som har brugt ægte tæpper som dørmåtter i deres virksomhed i over 30 år, uden at vaske dem så meget som en eneste gang. Så den kan jeg også aflive. Så er der nogen, der mener, at de slides hurtigt, og det har jeg lige argumenteret for, at det bestemt ikke er tilfældet. Det tæppe, jeg står med i hånden her for eksempel, det er ca. 120-140 år gammelt. Så det taler sådan lidt for sig selv, og det er vel bæredygtighed om noget. Så er der nogen, der mener, at ægte tæpper de falder hurtigt i værdi. Og der kan jeg også afvise og sige, at i nogle tilfælde, der køber vi tæpperne tilbage efter 5 års brug. Og i nogle tilfælde, der tager vi også tæpper tilbage i byttehandler, som har været ude at blive brugt i meget længere tid end det. Men hvis det er sådan, at du har lyst til at høre mere om bæredygtighed, så kom ud her til Belle og snak med mig, eller kom ind forbi vores Facebook ind på Belle Art and Rocks, eller du kan se nogle af vores videoer inde på vores hjemmeside inde på belle-rocks.dk.